Det hele startede egentlig med, at jeg sad ved klaveret oppe i min lejlighed og spillede de her akkorder. Hvor sådan, det måtte ikke bare blive en sang, der kun handlede om droppet. Det skulle være en følelse af, at ærligheden i teksten skulle være det vigtigste. Altså, jeg kan ikke genskabe det her nu. Det er i det take, det blev til. Det er nærmest den eneste ting fra den gamle demo, det er den her. Vi skal have folk til at danse, men vi skal ikke smække dem i fjeset. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, kæft Søren, den skal smække nogen i fjeset. Thank God, at Søren han kom og tog ved den sang. Jeg havde siddet og jammet det her for mig selv, og så stoppede han der. Og så sagde han, prøv lige at spille det igen. Så var han sådan, det her. Det skulle da rejseholdet. Hvad for noget? Jeg havde på ingen måde fat i, at det her det var rejseholdet temaet, jeg havde nakket i Afterworld. Den er derinde!